Solen skinnede, og det var en dejlig dag, da 14 hold mødtes midt i de nordsjællandske landskaber for at kæmpe i den prestigefyldte turnering Pink Ladies Cup. Forberedelserne til turneringen startede allerede dagen før. Vi ser her træneren fra Victima tro sig til en sejr med en revolver over Jespers Mighty Ducks i en træningskamp få timer inden afrejsen. Lodtrækningen havde med det således, at de to veteraner Henrik og Michael måtte mødes i en alt eller intet kamp allerede i indledende runde. Efter en ganske storartet indsats måtte Rødovre se sig besejret af Sovjetunionen. Vi ser og hører her Henrik umiddelbart efter kampen. Sovjetunionen, så er det min bror, så er det Sovjetunionen, så er det Michael. Det er fint nok. Jeg er stolt af det. Jeg tager til en bedre spiller. Hør, hvad var det han sagde? Jeg tager til en bedre spiller. Men det var vist ikke hele sandheden, vi fik her. For umiddelbart efter fik vi disse skjulte optagelser af en stærkt nedbrudt manager. Kære mand, jeg kan jo ikke en skide, mand. Jeg taber, mand. Jeg tabte, mand. Jeg taber, mand. Jeg taber altid, mand. Hvad fanden er det for? Hvad fanden er det for noget, mand? Senere på dansegulvet kunne han dog slå sig løs. Således stærkt opmuntret gik Mikhail Mikhailovich straks i gang med at analysere de næste modstandere. Fingrene, anført af en stærkt spillende Lotte, havde lagt skuffelsen fra Odense bag sig og fik kæmpet sig frem til hovedrunden med denne flotte sejr over Team Den Glade Gris. Den store overraskelse var dog Ken og hans Dream Team, som fik kæmpet sig frem til semifinalen på bekostning af Sovjetunionen. Det skete dog under nogle omstændigheder, der fik Michael op i det røde felt, og stærkt ophidset overfaldt han tidtager bordet og anklagede dem for ikke at give korrekte oplysninger under kampen. Vi hører her, hvordan vores udsendte medarbejder Claus Borg oplevede denne situation. Nej! Nej! Det er en skandale! Det er simpelthen det rene tyveri. Det er det rene tyveri, en skandale, en skamplet. I finalen skulle Pink Ladies møde et hold fra de forenede stater, anført af Rasmus, og forberedelserne var store. Josefine skulle have sit lykkeprikkende pinkfarvede tørklæde på, og Rasmus bad til de højere magter. Men i den sidste ende var det Pink Ladies, der vandt pokalen, og således er der engang kunne lade sig hylde som de sande mestre.